det er mere, hvad skal vi sige, en test og eksperimentel til den her. Ja, en rigtig platform, det vil være væsentligt mere simpelt, men selvfølgelig større. Ja, du kan se, den her struktur er jo bygget. Det er plads til navn her. Der er jo 20 minutter, hvor jeg fragter dernede, ikke? Og så tager det 10 minutter at gå ind og 10 minutter at gå ud. Så 20 minutter derude. Så er vi oppe på 1,5 time på Reykjavik som en slags afregning på, at vi lever op til at yde noget. Og det er jo sådan lidt en speciel model, vi valgte der, fordi at vi var klar over,